Han scorede, det så længe faktisk rigtig fint ud, som om vi var ved at lave et resultat her i parken, og så går det pludselig stærkt. Hvad var det, der gik galt derinde? Ja, flere forskellige ting. Jeg synes faktisk, da vi scorer, og der efterfølgende, der får vi lagt et godt pres på dem, men de er lidt frustreret, og så ender det med, at man befrier til dem, som de scorer på. Frispark eller ikke frispark, kan vi ikke bruge til noget, men de scorer, og så går det rigtig, rigtig stærkt. Og til sidst, så ender det med, at det bliver prikanten til at være pinligt. Ja, for som fodboldspiller, hvad gør der forskel det her? Det betyder ikke noget på kontoen, men det bliver 5-1 i stedet for et snævert nederlag. Jo, det er en kæmpe forskel. At tabe 5-1, det gør altid ondt. Det er sådan noget, man husker. 3-1, det har stadig gjort ondt, men der føler man stadig, at det var det hæderlige resultat. Så det paradoksale er, at vi står her og har en rigtig god fornemmelse i 2/3 af en kamp, og det sidste tredjedel, det er det, vi husker, og det er det værste af det. Ja, for når jeg har rystet det her resultat af, er der så nogle positive ting, I kan tage med til de sidste par kampe her i efteråret? Jo, men det er der. Altså, men vigtigst af alt det er at få renset ud, fordi lige nu der har det brændt sig fast de sidste 20 minutter, og den dårlige følelse, det gav, og den skal vi ligesom have lagt væk, og så skal vi være gode de sidste tre kampe.